Se, det er blevet godt vejr igen, og solen skinner, og det er næsten til at holde ud at være udendørs. Så denne gang, der rykker vi ud i landskabet i nogle gange, vi slipper for de der sædvanlige, kedelige, skrevne blogindlæg. Nu skal der filmes igen. Og i dag, der har vi fundet et indslag, der kombinerer to af mine særlige interesseområder, nemlig A. Menneskelig tåbelighed og B. Tidlig flyvning. Vi er taget til Avedøre. Det her, det er faktisk de ældste bevarede flyhangarer herhjemme i Danmark overhovedet. I hvert fald danske. Vi har selvfølgelig den vidunderlige flyhangar nede på Zeppelin-basen i Tønder, men den er jo egentlig tysk. Det her, det er dansk, det har altid været dansk, og det er dansk hele vejen igennem. Og det er på mange måder en rigtig, rigtig dansk affære. Se, man siger jo nogle gange, at historien gentager sig selv. Det er selvfølgelig noget vrøvl, men det er også en gang imellem lidt rigtigt. Fordi vi står i den situation, for ikke ret længe siden, der har Danmark skrevet kontrakt på en bunke meget dyre nye jagerfly, som var forældet allerede inden blikket var tørt på kontrakten. Reservedelene er i restordre og så videre. Det var i det hele taget sådan en ret klumret affære, vi har med at gøre. Men det er altså ikke første gang, man har gjort sådan noget. Man har faktisk for sådan godt og vel 100 år siden lavet en lignende affære. Så i 1916, der er Danmark jo ikke med i Første Verdenskrig, men vi er meget opmærksomme på den, fordi den raser ude i den store farlige verden, og der er ikke nogen, der ved, om den kunne finde på at brede sig. Så derfor så ruster Danmark sig selvfølgelig til eventuelt at skulle træde i krig. Man fuldt bevæbner Københavns Vestvold og så videre, pakker den med soldater, og man tænker selvfølgelig også i flyvevåbnet. Det er jo det nye smarte, og så en ding muss wir auch haben. Så man begynder at anlægge nye flyvepladser. Den første sådan rigtige militære flyveplads i Danmark, det er Kløvermarken på nordsiden af Amager, men den var i virkeligheden ikke særlig velegnet til det. Den har en løjerlig form, den var trekantet sådan nærmest, og problemet med fly på det her tidspunkt, det er, at de skal lette mod vinden, og de skal lande mod vinden. Så man kan altså ikke sige, at det er en bestemt retning, de skal starte i. Den ideelle form på en flyveplads på det her tidspunkt, det er faktisk cirkelrund, fordi så kan man i virkeligheden lette ligegyldigt, hvad vindretningen der nu er. Udover det, så er der også det problem ved det, at flyene er jo ekstremt ustabile på det her tidspunkt, og det sker slet ikke sjældent, at flyene simpelthen lige når at komme i luften, og så stopper motoren, og så går man ned igen. Derfor så er det altså bedst at have nogenlunde rent landskab omkring sig på en flyveplads. Det er der ikke omkring Kløvermarken. Den er faktisk bebygget, særligt mod vest på det her tidspunkt, som jo er den herskende vindretning herhjemme, så den er ikke særlig velegnet. Man begynder så i 1916 at kigge sig omkring efter andre steder, man kan anlægge sådan nogle pladser her. Og man udvælger to. Den ene, det er der, hvor vi sidenhen byggede DTU, Danmarks Tekniske Universitet, ovenpå, og der er selvfølgelig ikke nogen spor tilbage der. Den anden, det er her. Det er helt nede i den sydlige arm af Københavns Vestvold. Der finder man et område, som på det tidspunkt var stort set ubebygget. Det ligger lige uden for volden, så det er jo egentlig ikke særlig logisk, kan man sige. Normalt så vil man lægge den slags centrale ting relativt sikkert inde bag ved befæstningerne, men her, der lægger man dem altså lige foran. Det skyldes selvfølgelig, at man jo ikke kan lægge sådan noget inde midt i København. Det er nødt til at ligge et eller andet sted, hvor der er plads omkring. Og her, det er trods alt inden for rækkevidde. Nu var det ikke i første omgang tænkt som en egentlig krigsbase, det var tænkt som træning. Men stadigvæk, det er ikke så smart at lægge dem på den gale side af kanonerne. Kanonerne, de lå lige herovre, 400 meter væk og pegede i den her retning, men det skulle altså være her. Stedet var sådan set meget velvalgt til det, fordi det var åbent, og der var plads til, at man kunne anlægge den der vidunderlige, ideelle, cirkelformede start- og landingsbane. Man opfører så 3 hangarer, der bliver bygget af træ. De 2 af dem, de ligger her stadigvæk. Den tredje, den røg, da man udvidede Gamle Køge Landevej, fordi så lå den pludselig i vejen. Men de 2, de er altså stadigvæk bevaret. Det er dem, der ligger her omme bag ved mig. De er bygget af træ af flere grunde, fordi fidusen er, at når de ligger på den gale side af befæstningen, hvis fjenden kommer traskende, så er det jo ikke særlig smart at give dem noget, der ligger i vejen for kanonerne. Noget, man kan ligge og gemme sig bagved og sådan noget. Så grunden til, at de er bygget af træ, det er altså, at så kan man simpelthen sætte en tændstik til, og så er de væk, og så har fjenden ikke noget at gemme sig bagved. Fordi der er nemlig lidt sjovt ved det her, at det er en central del af den danske forsvarsplan, men det var i virkeligheden aldrig rigtig tanken, at det sådan for alvor skulle bruges militært. Man havde så den sikre forvisning om, at hvis fjenden kom, så kunne det nok ikke rigtig bruges til noget videre alligevel. Så, så gør det ikke så meget, vi brænder det af. Og der kan man sige, at alene der ligger der jo sådan en vis mål, ikke særlig langsigtet investering i det her. Man bygger noget, man i virkeligheden ikke har tænkt sig for alvor at gøre brug af. At hangarerne er de ældste bevaret af sin art herhjemme, det gør dem selvfølgelig i sig selv rasende interessante. Det er jo
klassiske bygningsværker at kende på, og de ligner i virkeligheden også dem, som de rigtige krigsførende nationer bruger nede ved Vestfronten. Der er det også typisk sådan nogle lette hangarer. Der er det dog ikke for at kunne brænde dem af, der er det simpelthen fordi, de skal være mobile, man skal kunne flytte dem rundt. Så flyhangarer nede ved fronten, det er typisk enten trækonstruktioner, meget lette, eller også så er det simpelthen sejldug, det er telte, man stiller flyene ind i. Men her, der er det simpelthen for at kunne brænde dem af. Det er der så ikke i sig selv noget vanvittigt tåbeligt ved. Nej, det er virkelig tåbeligt. Det er sådan set de fly, man vælger at indsætte her. Man køber licens til at bygge på dansk grund sin egen version af den engelske Vickers Gunbus. Det er et fly, som allerede i 1915 var begyndt at blive taget ud af brug af briterne, fordi den simpelthen var forældet, den var ubrugelig, tiden var fuldstændig løbet fra den. Det er sådan en flytype, man kalder for en pusher. Det problem, man har på det her tidspunkt, det er, at man har jo ikke rigtig mulighed for at skyde effektivt til siderne. Og hvis man peger maskingeværet fremad, så skyder man sin egen propel i småstykker. Det er der forskellige løsninger på. Man kan skrue små metalplader på, sådan så kuglerne fløjter ud til siden, hvis man rammer. Det er ikke vanvittigt effektivt. Men briterne, de finder så på det her med at lave fly, hvor man sætter motoren bag ved piloten, sådan så propellen skubber flyet frem, i stedet for at trække det frem, som den normalt gør. Det betyder jo, at skytten foran har fuldstændig fri skudvinkel fremad. Det er sådan set meget fornuftigt. Problemet er, at flyene, de er jo på det her tidspunkt sådan basically bygget af blomsterpinde og lagenlærred. De er ekstremt skrøbelige. Og når man har sådan en 250 kg motor liggende lige bag ved sig, hvis man så er nødt til at nødlande, og det er man altså rimelig ofte, for det er meget ustabile motorer, der er på det her, så sker der jo det, at så rammer man altså jorden rimelig brat, og det sker tit det her. Det sker selv for garvede, erfarne, prøvede krigspiloter, at de laver en damelanding. Bang! Flyet står simpelthen på hovedet. Det er sådan set ikke noget kæmpestort problem med rigtige fly. Der har motoren siden foran, men hvis motoren ligger bag ved en, og den rammer jorden smak, hvad sker der så? Jamen piloten overlever da muligvis, men så kommer motoren farende fremad, for den stopper nemlig ikke. Smak, siger det, og så får piloten 250 kg motor i nakken, og så er han flad som en pandekage. Så det er ikke nogen særlig hensigtsmæssig konstruktion, det her. Inden man finder den fornuftige løsning på det der med placeringen af maskingeværet og propellen, så er det sådan set en meget god løsning. Men fidusen er, at i 1917, da man begynder at bygge de her herhjemme, der har man fundet løsningen. Den hollandske ingeniør Anthony Fokker, han havde fundet sit synkroniseringsudstyr, sådan så propellen og maskingeværet var synkroniseret, og geværet simpelthen ikke kunne skyde, når propellen stod i vejen. Så det var fuldstændig forældet på det her tidspunkt. Briterne selv var færdige med at bruge dem. De gad ikke lege med dem mere, men nej, det var da sådan nogle, vi skulle have herhjemme. Altså fly, man køber, som allerede på det tidspunkt, da man køber rettigheden til at lave dem, er fuldstændig forældede. Udover det, så er der det ved det, at flyene de bliver bygget herhjemme. De bliver lavet på licens. Det er kun retten til at bygge dem, man køber herhjemme. Man har bare ikke penge til at gøre det ordentligt. Det er tanken, at der skal stationeres 12 fly her, og de 12 fly, disse 12 Vickers Gunbus, de bliver bygget. De bliver samlet og prøvefløjet inde på Kløvermarken, og så flyver man dem ellers herud, lander herude, og så bliver de skilt ad igen og pakket ind i de her haller. Motorerne, dem tager man fra, og dem sender man tilbage til Kløvermarken, fordi man har nemlig kun 4 motorer til de 12 fly, man har købt. Så man har altså købt 12 fly, men kun 4 motorer. Det er fuldstændig bimlende vanvittigt, det her. Det er ikke i brug på nogen som helst meningsfuld måde. Det er meget, meget lidt, der reelt bliver fløjet herfra. Og militært får den her flyveplads selvfølgelig aldrig nogensinde nogen som helst betydning. Ganske kort efter krigen, så lukker man stedet. Det bliver ikke sådan rigtig brugt til noget fornuftigt. Man bliver ved med at have forskellige funktioner herude, men sådan som aktiv militær flyvebase, der er den altså færdig sådan stort set i det øjeblik, 1. verdenskrig lukker. Men allerede da den blev bygget, der var den altså stort set ubrugelig. I dag er der stadigvæk aktivitet herude. Der er en historisk flyveforening, der har til huse herude, og det er sådan set meget ganske udmærket alt sammen, fordi det er jo, selvom det var en mastodontisk tåbelighed, det er jo en central del af tidlig dansk flyvehistorie, vi har med at gøre her. Og det er fantastisk, at hangarerne står her. Selvom de er del af en fuldstændig tåbelig historie, så er det jo vidunderlige bygninger. Og man kan altså her midt i København, jeg har kørt forbi det her myriader af gange, uden nogensinde at bemærke, at det overhovedet var her. Så lige, havde jeg sagt, midt i København, der ligger altså denne her perle af flyhistorie. Det er nemt at komme herud, det er nemt at komme herind, der er offentlig adgang, man kan stoppe og gå rundt og kigge, der sker alle mulige sjove ting og sager her. Så hvis vejen skulle falde forbi her, og man har 5 minutter til overs, så kan jeg da varmt anbefale en lille slendretur blandt de her
bedårende, gamle og fuldstændig ubrugelige hangarer.